Stærkt og rent står kommunens symbol. På himlen så blå den varme sol. Industrien viser markant profil. Det bølgende hav drager turister til. Landbruget ses som en del af et strå. Pandrup Kommune skal du ikke få små. Som borgmester i Pandrup Kommune er det mig en glæde at kunne vise lidt af vores dejlige egn. Filmen giver et indtryk af kommunens geografi og natur, af erhvervslivet, industrien og landbruget, og den viser glimt fra kystområdet. Med sin dejlige natur er det meget attraktivt for ferie- og fritidslivet. Det er byrådets mål, at Pandrup Kommune må danne en god ramme om menneskers trivsel i en aktiv tilværelse. Velkommen til Pandrup Kommune. Vi er i Danmark, og Pandrup Kommune finder vi på vestkysten i den nordlige del af Jylland, nærmere bestemt i den landsdel, der kaldes Vendsyssel. Pandrup har gode vejforbindelser sydpå og til landsdelens store færgehavne Hirtshals og Frederikshavn. Nærmeste større by er Aalborg. Kommunen blev dannet i 1970 ved sammenlægning af tre mindre kommuner. Kommunen har 10.500 indbyggere og et areal på 190 kvadratkilometer. Store dele af Pandrup Kommune er dannet af indlandsisen ved sidste istid for ca. 10.000 år siden. Isen skubbede ved sin fremtrængen over det, der nu er Kattegat, store mængder aflejret materiale foran sig. Da isen trak sig tilbage, efterlod den dette materiale. I Pandrup i form af store bakker, mest bestående af ler, sandblandet ler og grus. Disse bakker findes i den nordlige og vestlige del af kommunen. Bakkerne er ikke af nogen imponerende højde, men da det omgivende land består af hævet havbund, kun nogle få meter over havoverfladen, er bakkerne dog ganske synlige og bryder det ellers så flade landskab. Pandrup Kommune har en 21 km lang kystlinje ud mod Jammerbugten. Kysten eller stranden består af finkornet hvidt sand, som udvaskes af havet andre steder og aflejres inderst i Jammerbugten. Der er som regel pålandsvind ved kysten, og det finkornede sand føres af vinden ind over land, hvor det aflejrer sig og danner klitlandskaber. Kysten langs Pandrup Kommune er et udpræget klitlandskab med sin specielle vegetation. Det er et område, som i dag er meget værdsat til rekreative formål, men denne anvendelse er relativt ny. Bakkelandskabet var for nogle hundrede år siden udsat for en kysterosion. Havet bortskyllede bakkefoden, og der dannede sig skrænter mod havet, som det ses længere nordpå langs kysten. I tidens løb ændrede situationen sig. Havet begyndte at aflejre materiale, og efterhånden dannede der sig et forland mellem havet og det oprindelige land. Og i dag finder vi de gamle kystprofiler et stykke inde i landet. Som allerede nævnt, består det tilskyllede materiale af finkornet sand. Og inden kystboerne fik lært at tæmme sandet, skete der stor skade på de kystnære landbrugsområder. Frugtbare marker blev ved sandfyningen og ved dannelse af vandreklitter omdannet til sandørken, dækket af et meter tykt lag af hvidt sand. I denne periode blev landsbyer, ja hele kirkesogne, forladt og egnen lagt øde. I 1792 blev der ved kongelig anordning nedsat sandflugtskommissioner, som fik til opgave at stoppe sandflugtens ødelæggende virkning. Der blev plantet hjelme og marehalm, planter som kan trives under de barske vilkår, der er så tæt ved havet. Efterhånden groede klitten til, men det er fortsat nødvendigt at efterplante hvert efterår, for ikke at vinden skal få hul i vegetationen og sandflugten på ny tage fart. Efterplantningen foretages af statsskovens mandskab i de tidlige efterårsmåneder. Før 1900-tallet var der næppe et træ at finde i den vestlige del af kommunen. På gamle billeder ser man et øde og forblæst landskab, højst nogle buskagtige vækster omkring husene, en enkelt hyld her og der, men der var udvikling på vej. En udvikling, der i løbet af bare 100 år fuldstændig har ændret både landskab og klima.
Ved læplantning er der skærmet for den stride, saltholdige vestenvind, og i tilgift er naturen beriget med en større alsidighed. Omkring 1895 begyndte man at plante klitplantagen ved Blokhus. Plantningen fandt sted på de landbrugsarealer, som var lagt øde af sandflugten. Det var en kamp at få træerne til at gro, og træerne i vestsiden af klitplantagerne er kun anvendelige som læ for træerne mod øst, vindslidte og krogede som de er. Blokhus klitplantage er statsskov med et areal på 2160 hektar, hvoraf cirka halvdelen er beplantet. Resten henligger som hede og klit til rekreative formål. Klitplantagen drives som almindeligt skovbrug i den udstrækning, det er muligt. Der skoves tømmer til industri og byggeri, og der klippes pyntegrønt til jul. Skoven giver beskæftigelse til 6-8 mand. Plantearbejdet er fortsat op gennem tiden, og staten er gået forrest med at oprette en skærmende beplantning på arealerne langs kysten. Oprindeligt mest til gavn for landbruget, men nu også til stor glæde for natur og fritidsliv. Det private initiativ har blomstret med hensyn til læplantning og plantning af småskove. Det danske hedeselskab har bistået med råd og vejledning. Læhegnene blev tidligere plantet som et enkeltrækket nåletræshegn mellem markerne. I dag er landbrugets marker større af hensyn til den mekaniserede drift, og læhegnene er ændret til at være trærækkede løvtræshegn. På egnen omkring Moseby i den sydlige del af kommunen var der i det 20. århundredes første halvdel en væsentlig aktivitet med tørveproduktion. I denne periode blev der oprettet en fabrik for produktion af tørvebriketter, der blev solgt til Aalborg, som er nærmeste større by. Moseby og for en stor del også nabobyen Kås er opstået som arbejderbyer for virksomheden i Mosen. Omkring 1947 beskæftigede fabrikken ca. 1200 mand i højsæsonen, men efterhånden blev Mosen afgravet. Fabrikken blev nedlagt, og den henligger i dag som en ruin i udkanten af Moseby. Hovedlandevejen og to tværgående amtsveje er en vigtig del af Pandrup Kommunes infrastruktur. Bortset fra Moseby ligger alle kommunens byer langs med disse veje som perler på en snor. Pandrup og Kås er kommunens hovedbyer og har status som kommunecenter. Vi finder dem i den sydøstlige del af kommunen med en indbyrdes afstand på en kilometers vej. Der er skole i begge byer, og sognekirken er beliggende midt imellem byerne. Pandrup by er handelscentret med gode forretninger og pengeinstitutter. Der var tidligere mejeri, mølle og kro i byen. Kroen har givet plads for et nyt indkøbscenter. Mejeriet er nedlagt og ombygget til specialforretninger. Og den gamle mølle har nu status som byens vartegn. Den er istandsat og anvendes som klubhus for spejdere. Nogle få kilometer længere nordpå i bakkelandskabet finder vi landsbyerne Saltum, Engstrup og Vester Hjermitslev. Og lidt ude mod vest ligger landsbyen Hune. Det er alle sammen byer, som er blevet til i forbindelse med sognets kirke, og deres oprindelse kan spores mindst 800 år tilbage i tiden. Landsbyerne har op til nutiden været servicebyer for det omliggende landbrugssamfund. Landbruget havde brug for håndværkere, smede, snedkere, murere, sadelmagere, træskomagere og mange flere. Håndværkerne var bosat i landsbyen, og da mejerierne opstod, blev disse naturligt placeret i landsbyen, garneret med aftægtshuse og arbejderboliger og handlende. De seneste 10 år har forholdene ændret sig. De mindre håndværk og småforretninger er ophørt i stort tal, og landsbyernes befolkning arbejder i nærmeste større by eller industriområde. I sommermånederne har turismen en gunstig indflydelse på beskæftigelsen. Det er Pandrup Byråds politik at bevare en decentral struktur i kommunen. Derfor gøres der en indsats for, at yderområderne også får del i den kommunale service, så områderne ikke af den grund affolkes.
Alle landsbyerne har egen skole og eget stadion og gode børnepasningstilbud. Procent af de 4.600 boliger, der findes i Pandrup Kommune, opvarmes ved en form for centralvarme. I Pandrup Kås, i Saltum og i Ingstrup sker varmeproduktionen i decentrale kraftvarmeværker. Små elektricitetsværker, som med naturgas som energikilde producerer elektricitet til området. Varmeproduktionen er et biprodukt ved elektricitetsproduktion. Naturgassen anvendes også til individuel boligopvarmning, blandt andet i Moseby og i Hune Blokhus, der ikke har fjernvarme. I landsbyen Vester Hjermitslev leverer et biogasanlæg en stor del af brændstoffet til byens fjernvarmeværk i form af metangas, der udvindes af husdyrgødning og af andet animalsk affald. Blandt andet aftages der en del fiskeaffald fra Sverige til produktionen. I landdistrikterne sker opvarmningen ved olie. Der er dog mange landbrug, der efterhånden har anskaffet halmfyr for at kunne anvende overskudshalm til boligopvarmning. Mange boliger er udstyret med en brændeovn for at spare på den dyre fyringsolie og naturgas. Brænde skaffes i statsskoven eller i egnens mange småskove og læbælter. I en lun dal øst for landsbyen Saltum er der opført et 1080 kvadratmeter stort solvarmeanlæg. Anlægget er tilkoblet byens fjernvarmenet og leverer 5-7% af byens varme. En del boliger har solfangere på taget til opvarmning af brugsvand. Der findes i kommunen en del elproducerende vindmøller. Møllerne ejes af private anpartshavere, og produktionen sælges til elselskabet. En mølle producerer mellem 150 og 200.000 kWh om året. Spildevandet i kommunen behandles i et centralt rensningsanlæg. Der går rørledning fra alle byerne og fra en stor del af sommerhusområderne til dette anlæg, som løbende kan behandle husspildevand fra 37.000 personer. Denne store kapacitet er afstemt med behovet i sommermånederne, hvor sommerhusene er beboet og hotellerne er booket op. Spildevandet pumpes frem til rensningsanlægget af 52 pumpestationer, der overvåges elektronisk. Kirkesognene er kommunernes basis. Pandrup Kommune er ingen undtagelse, i det kommunen dækker 6 kirkesogne. Kirkebygningerne har oprindeligt været opført af tilhuggede natursten, granitkvadre og med et lavt tag. I løbet af middelalderen skete der en ombygning af kirkerne. Der blev opført et tårn, og der blev påbygget hvælvet loft og et højere tag. Byggematerialet var dengang teglsten eller munkesten, altså brændt ler, og kirkens tag blev tækket med bly. Det er gode, solide materialer, som har kunnet holde til tidens tand gennem århundreder. Kirkerne er i dag underlagt bygningsfredning, det vil sige, at der ikke må foretages arbejde på kirkebygningerne uden nærmere godkendelse af staten. Folkekirkerne ejes af den danske stat, og det er staten, der betaler sognepræsternes løn. Hver kirke har et folkevalgt menighedsråd, der står for kirkens drift. Under kirkens drift hører kirketjener, organist og kirkegårdsgartner. Driften omfatter også lys, varme og rengøring af kirken, foruden pasning af kirkegården. De enkelte gravsteder passes af pårørende eller af kirkens folk mod betaling. Saltum Kirke er den største af kirkerne i Pandrup Kommune.
Det hører sammen med, at kirken var herredskirke, da der i gammel tid blev holdt herredsting på højen, umiddelbart nord for kirken. Inden retshandlingerne påbegyndtes, blev der afholdt gudstjeneste i erkendelse af, at kirke og retsvæsen dengang var forbundne kar. En del af kirkens middelalderlige inventar er bevaret. Det gælder fronten på kirkestolene og prædikestolen. Træfigurerne på altertavlen er fra før reformationen. De forestiller Gud med Jesus i midten, flankeret af Jomfru Maria og Magdalene. Fløjene viser 6 apostle på hver side. Krucifixet på nordvæggen er senere dato. Det var opstillet som altertavle indtil 1960, men i forbindelse med en restaurering af kirken blev der lavet en ny altertavle af de gamle træfigurer, og krucifixet blev flyttet. Korvælvingerne er udsmykket med middelalderlige kalkmalerier, og på korets nordvæg ses Kristi stamtræ. Området nord for Saltum Kirke var i fordums dage skueplads for herredstinget, som var datidens underret. Retshandlingerne foregik under åben himmel på en af oldtidens gravhøje, som der findes en del af i bakkelandskaberne. En anden gravhøj i nærheden blev anvendt som stade for herredstingets galge. Den var vel mest til skræk og advarsel, men historiske dokumenter beretter om dødsdomme, som er blevet eksekveret på galgebakken. Tingstedet var i brug indtil 1678, hvor det blev flyttet til Blokhus, kommunens kystby. Blokhus oplevede på det tidspunkt en betydelig fremgang. Fra at være fiskerleje blev byen i løbet af få årtier til en handelsstation med udskibning af landbrugsvarer, især til Norge, men også sydpå langs kysten til Frisland og Holland. Der blev oprettet toldstation i Blokhus, så det var naturligt, at herredstinget også blev placeret her. En af datidens betydende købmænd boede på den gård, som nu rummer Strandingskroen. Virksomheden blev drevet fra gården, som gik i slægtens arv gennem flere generationer. Kystredningstjenestens afdeling i Blokhus havde hjemsted her, og ejerne har gennem tiden samlet navneplader og andet maritimt udstyr fra de mange strandinger, der i sejlskibenes tid fandt sted på kysten. Hvis et skib i pålandsstorm mistede sin manøvredygtighed, kunne en stranding på Jammerbugtens sandrevler ikke afværges. Skibet blev slået til vrag i brændingen, og last og andet løst blev kastet op på stranden, mens redningsmandskabet på land gjorde, hvad de kunne for at redde besætningen. Skudehandlen blev i sidste halvdel af 1800-tallet udkonkurreret af dampskibene, og det betød tilbagegang for Blokhus. Samtidig udviklede Pandrup sig fra landsby til handelsby, og tingstedet blev flyttet hertil. Den stedlige politimyndighed, landbetjenten i Pandrup, har station i retsbygningen, som i dag er en filial af underretten i Brønderslev. Landbruget var tidligere det bærende erhverv i Pandrup Kommune.
Erhvervet er stadig tungtvejende, og ca. 65% af al jord i kommunen anvendes til landbrugsdrift. Strukturen i landbruget har ændret sig meget de senere år i retning mod nedlæggelse af mindre landbrug og sammenlægning af landbrugsjord til større gårde. De mange ejendomme, som ses spredt ud over landskabet, giver således ikke et sandt billede af forholdene. Mange af disse ejendomme er jordløse, og bygningerne bruges kun til boligformål eller til et hobbylandbrug. De større gårde er i stand til at udnytte mekaniseringen. Ved at specialisere driften kan man opnå stordriftsfordele, og det er nødvendigt med tidens lave priser på landbrugsvarer. Specialiseringen sker mod en bestemt driftsform, kvæghold eller svinehold. Kvæghold kan være yderligere specialiseret i kødkvæg eller malkekvæg, ligesom svineproduktionen kan være smågrise eller fede svin. Andre specialiserer sig i planteavl, korn eller andre stråafgrøder, eller måske i dyrkning af kartofler eller grøntsager. Engesgård ved Pandrup med 450 hektar under plov er en af egnens større gårde. Gårdejeren og hans medhjælpere er i gang med pløjning og såning af hvede. Det er en afgrøde, der skal sås om efteråret. Traktorerne er udstyret med ballondæk for at kunne køre på den bløde humusholdige jord og for at mindske sammenpresning af jorden. Der er 260 malkekøer på gården og opdræt af ungdyr. Der malkes 24 køer ad gangen i en malkestald. Køerne er sortbroget dansk malkerace. Besætningen går i løsdriftsstalle. Tilvæksten af dyr er værdifuld som kødkvæg. Mælken opbevares i køletank og afhentes til mejeriet af en tankbil. Der var tidligere et mejeri i hver landsby, men nutidens transportmuligheder har medført en centralisering af mejeridriften. Engstrup Mejeri har specialiseret sig i fremstilling af ost. Årsproduktionen er på ca. 300 tons, som distribueres af mejeriet selv. En del sælges i mejeriets eget udsalg. Da tørveproduktionen ophørte i 50'erne, opstod der et overskud af arbejdskraft. Denne tendens blev senere forstærket ved mekanisering af landbruget og nedlæggelse af mindre landbrugsejendomme. Fremsynede politikere og erhvervsfolk tog imidlertid hånd om problemet og dannede Pandrup Erhvervsråd til fremme af industrierhvervet i Pandrup Kommune. Kommunen opkøbte jord mellem Pandrup og Kås, og der blev byggemodnet et større sammenhængende areal til erhvervsbyggeri. Der blev i det hele taget gjort en indsats for at opbygge en industri til afhjælpning af arbejdsløsheden. Og indsatsen har båret frugt. Skulpturen Vækst er rejst som et symbol på aktiviteten i Pandrup Kommunes industriområde, som i dag rummer en bred vifte af dynamiske virksomheder med et alsidigt produktsortiment, navnlig inden for jern og metal, musik, elektronik og kommunikation, grafisk industri og fødevarer. De fleste af disse virksomheder opererer på et internationalt plan og har en betydelig eksport. Der findes desuden en del forsynings- og håndværksvirksomheder, der har lokalområdet som deres virkefelt. I alt er der op mod 40 virksomheder i industriområdet, og der beskæftiges mellem 1200 og 1400 personer. Pandrup Brød er storproducent af det for danske smagsvaner så uundværlige mørke rugbrød. Brødene bages i forme i 68 minutter ved 250 graders varme. Hvert brød vejer 1600 gram. Når dejen er rørt,
foregår hele den efterfølgende proces på samlebånd, uberørt af menneskehånd. Dagsproduktionen er på 70-80 tons rugbrød, som virksomheden selv distribuerer til salgsstederne. K's stålkonstruktioner fremstiller byggeelementer af stål, stålspær og beklædningsplade. Produktionen er meget efterspurgt til landbrugs- og industribyggeri. Størsteparten af produktionen afsættes på det indenlandske marked, men firmaet er også kommet godt ind på eksportmarkedet. Fiskerierhvervet i Jammerbugten har ikke mange fuldtidsbeskæftigede mere. Fiskeforekomsterne nær kysten er svigtende i forhold til det gode fiskeri, der var for årtier tilbage. Der foregår dog stadig kystfiskeri fra Lykken lige nord for kommunegrænsen og fra Slettestrand nogle kilometer længere sydpå. Fiskeriet foregår fra små bredbuede fiskefartøjer uden egentlig køl. Bådene benyttes mest til dagfiskeri, og de trækkes på land ved hjælp af et motorspil eller en traktor efter dagens fiskeri. Der fiskes også fra stranden ved Blokhus. Fiskeriet her foregår som fritidsfiskeri og som regel fra mindre joller med påhængsmotor. Det er ikke uden risiko at drive fiskeri fra småbåde i Vesterhavet. Når havet viser tænder og der er brænding på sandrevlerne, kan det være klogest at holde båden på land, selvom fiskerne er nok så opsatte på at få fangsten bjerget. Der fanges mest fladfisk, torsk og sild, og det sker hovedsageligt ved hjælp af nedgarn. En stor del af fangsten afsættes lokalt ved salg fra bådene. Resten nedises og fragtes til nærmeste fiskeauktion. Kommunens kystområde blev i årene 1952 og 53 udlagt til bebyggelse med sommerhuse. Der var opstået behov for nogle byggeregulerende bestemmelser for sommerhusbyggeriet, som efter en pause i 40'erne igen var ved at tage fart. Efterhånden som flere og flere fik bil op gennem 50'erne og 60'erne, steg efterspørgselen efter sommerhuse. Og stort set alle klittens husmænd og landbrugere solgte deres klitarealer til sommerhusbebyggelse. Salget skete gerne til professionelle jordopkøbere og entreprenører, som så stod for byggemodning og videre salg af byggegrunde til private. Bygningsvedtægten gav forskrifter for grundenes størrelse, husenes størrelse, taghøjde, facadehøjde og husenes farve for at opnå et fælles præg på området. I starten var husenes størrelse begrænset til 35 kvadratmeter. I midten af 60'erne blev tallet hævet til 50 kvadratmeter, og omkring 1970 blev det sat til 125 kvadratmeter. Man indførte begrænsningerne for, at materialeforbruget til sommerhusbyggeriet ikke skulle hæmme byggeriet af helårsboliger. Og husene bliver stadig større, op til det maksimalt tilladte. De bliver mere og mere luksuriøst indrettet med boblebad og swimmingpool, med sauna og solarium og med indtil 12 sovepladser. I dag er der ca. 6.000 sommerhuse i Pandrup Kommune. 95% af dem ligger på egen grund. Resten er opført på grunde, som ejes af staten.
Mange sommerhuse benyttes til udleje i de perioder, ejeren ikke selv ønsker at bruge huset. Udlejningen foregår som regel gennem udlejningsbyråer, som markedsfører udbuddet både her i Danmark og i udlandet. Service over for de mange sommergæster og arbejdet med sommerhusbyggeri og vedligeholdelse giver beskæftigelse til mange hænder, især i sommertiden. Turisterhvervet har derfor stor betydning for Pandrup Kommune, og kommunen yder hvert år en god økonomisk støtte til Pandrup Turistforening til markedsføring af området. Ferieophold i et sommerhus er en populær form for familieferie. Der kan altid findes et hus, der passer til behovet og til økonomien. Der er i dag efterspørgsel efter aktiv ferie. Der er rige muligheder for traveture eller cykelture i egnens mange offentlige arealer. Der kan lejes mindre rideheste, og stranden er ofte et yndet udflugtsmål på hesteryg. Blokhus Klit Golf er en populær 18-huls golfbane. Banen er udbygget med pitch- og potbaner til træning og for nybegyndere. Udstyr kan lejes på banen. Forup Sommerland er en stor forlystelsespark med et meget stort badeland. Gæsterne betaler ved indgangen, og derefter er alle forlystelser til fri afbenyttelse. Parken er for alle aldersgrupper. Badelandet er dog især populært hos de unge. Vandet i vandrutsjebanerne og i bassinerne er opvarmet til 25 grader. Besøgstallet i Forup Sommerland når over 300.000 gæster på en sæson. Det største trækplaster for turisterne er dog stranden og det fritidsliv, der udfolder sig der. Stranden i Pandrup Kommune er uden sidestykke i Danmark. Ja, måske i hele Europa. Den er op til 100 meter bred, måske lidt mindre ved pålandsvind, og den er så plan, at bilkørsel er relativt problemfrit, og det er tilladt, når blot det sker med moderat hastighed. Stranden med det unikke, rene, hvide sand og de yderste klitrækker er udlagt til offentlig benyttelse og er dermed frit tilgængelige for enhver. I midsommertiden udfolder der sig et rigt folkeliv på stranden. Det primære er naturligvis badelivet. Det er ubeskriveligt dejligt med et bad i det friske, salte Vesterhav, for bagefter at lade sig gennemvarme af solen til brændingens brusen. Kysten ved Jammerbugten er velegnet til badning, lavvandet og med en fin hvid sandbund. I den bedste sommertid kan havvandets temperatur komme op over 20 grader. Vestvendsyssel er kendt for at have flere solskinstimer end den øvrige del af landet, i det landsdelen ligger i ly af de norske fjelle. I Pandrup er der almindeligvis pålandsvind. Vinden er derfor frisk, den er mættet af salt og har en duft af hav. Det er få dage, man ikke i kystområderne har brændingens beroligende kogen i øret. Sommerlandets restaurationsliv knytter sig især til blokhus. Her er der et pænt udvalg af spiserestauranter og udskænkningssteder. Blokhus By har dog ikke monopol på hotel- og restaurationslivet. Der er også hotel i Rødhus og i Grønhøj, og der findes talrige spiserestauranter både i kystområdet og i baglandet.
Kommer man til Pandrup Kommune som campist, bydes der også på rige muligheder. 10 campingpladser og et vandrehjem står parat til at byde gæsterne velkommen. Pandrup Kommune rummer et væld af faciliteter og muligheder, hvad enten man kommer som igangsætter, som jobsøger eller som turist. Folklore, badeliv, kulinariske specialiteter og naturens stemninger skal naturligvis selvopleves med alle sanser. Vi glæder os til dit besøg.